I mit arbejde som stykgodschauffør, der oplevede jeg dagligt sexikane i form af kommentarer omkring mit udseende. Og det var egentlig okay, så længe at mændene de holdt sig på sådan en vis fysisk afstand. Men jeg oplevede også chikane fra en af de vognmænd, jeg kørte for. Og det var sms'er og opringninger midt om natten og om aftenen, når han ikke var hjemme hos sin kone, når han var på arbejde. Og jeg takkede pænt nej til alle de her tilbud. Og det medførte så, at han fik en meget ubehagelig og truende adfærd over for mig. Og i sidste ende, der medførte det også, at jeg pludselig fik nogle af de dårligste arbejdsopgaver. Og blandt andet blev sendt ud med pakker på 70 kilo uden en sækkevogn. Så ja, alt det her, det endte op med en arbejdsskade og en fyreseddel.